Alt bliver nemmere, når der er system i tingene. Når man ved, hvad der skal til for at gennemføre, for at lykkes, for at få succes. I Dansk Standard sætter vi system i tingene. Vi kalder det standarder, certificeringer og mærkninger. Et sæt fælles spilleregler, der betyder, at varen skal produceres på en bestemt måde for at opfylde krav til sikkerhed, miljø og sundhed. Standarder er retningslinjer, der skal sikre dig og dem, du holder af, en større tryghed ved de ting, I omgiver jer med i hverdagen. I Dansk Standard er det vores opgave at fremme viden om standarder og deres værdi. Først og fremmest over for erhvervslivet, så vi kan bidrage til en forbedret konkurrenceevne og øget vækst. Men også for din skyld. Tag for eksempel CE-mærket. Du har måske set det før, eller kender det fra nogle af de ting, du har derhjemme. CE-mærket symboliserer en aftale mellem myndigheder og erhvervsliv. Et fælles europæisk sikkerhedsmærke, som udvalgte produkter mærkes med. Det kan sammenlignes med et rejsepas, der gør det muligt for et produkt at bevæge sig frit inden for EU. CE-mærket er en blåstempling, der viser, at produktet overholder krav til sikkerhed, sundhed og miljø. CE-mærket betyder, at du får en vare, der er fremstillet efter høje sikkerhedsstandarder. Som forældre kan du derfor trygt lade dit barn lege uden frygt for kemikalier og andre sundhedsskadelige stoffer, hvis varen er CE-mærket. I dag finder du CE-mærket på alt fra rulleskøjter og rutsjebaner til elektrisk legetøj og cykelhjelme. Kig efter CE-mærket næste gang du er i byen. I Dansk Standard er din sikkerhed vores standard.